Så kører den. Yes, det første det er varesalg for kredit. Her bliver der krediteret med 945 for varesalg. Og så bliver der debiteret med 149 på tilgodehavende for salg, fordi at det er nogle penge, man, som køberen står i gæld til. Køb af rengøringsmaterialer på 140. Det er en rengøringsvirksomhed, så de køber nogle varer ind til deres varelager. 140 her, og så, så bliver der krediteret for leverandør. Hvorfor var det nu, det var, Lukas? fordi vi står i gæld til leverandøren. Så er der indbetalinger for kunder, hvor beløbet er overført til kassekreditten. Og der, det er det 810. Og det er så, der bliver krediteret ved tilgodehavende for salg, fordi det er nogle penge, vi får tilbage for dem, for dem, der skylder os nogle penge, og de rører ind på kassekreditten. Og så har vi kontante kapacitetsomkostninger for 3. Ja, som jeg sagde, resultatomkostninger for 3. Der har vi nettoomsætningen, som er varesalg minus vareforbruget, er lige med bruttofortjenesten. Og så minus vi det med kapacitetsomkostningen, som jeg har lavet heroppe. Og så det får vi indtjeningsbidraget, hvor vi igen fratrækker afskrivningerne. Og så får vi et resultat primært drift, og minus det med de finansielle omkostninger, og så har vi så årets resultat. Så har vi balancen, og det er det første, det er biler på 200, og det er, den har fået ny værdi efter man har haft en akkumuleret afskrivning. Og det så så har vi egenkapitalen for egenkapitalsopgørelsen, hvor vi har startindskud minus privatforbruget, hvor vi så får resultat der, og plus det med overskud. Og så har vi langfristede lån, som vi har for saldobalancen, og det samme med leverandører af varer og tjenesteydelser og kassekreditten. Og så samlet resultat giver 486. Må lige stoppe. Det var så alt for den gang for Hemmo og CF. Ja, tak skal I have. Tak skal du have, Fobi.